Hej allesammen. Mit navn er John Ottensson, og jeg spiller Masakin. Og Masakin håber, at en kan forsvare sig selv. For intet er så sikkert end døden, når turen går til en Koromei. Skal vi vandre videre sammen med dig? Ja, det synes jeg. Vi ved rent faktisk ikke, om der er en far her et eller andet sted også, så vi burde måske gå videre. Jeg tror ikke, der er nogen far efter det, vi lige har gjort her, men vi skal jo fortsætte. Det var jo ikke målet, det var bare... Ikke en far for en... At være i far, men en far så ligesom daddy. I forhold til de her dyr her. Ah, det var dårligt. Jeg tror, det er den samme ting. Far... Ja. Far, i det tilfælde, det er præcis det samme. Fordi det råb, som det her kæmpe dinosaur lavede lige før, har måske skræmt alt væk, men har måske kaldt på et endnu større ting. Så tænkte jeg måske, at vi skal... Jeg synes, vi skal gå vores vej nu, faktisk. Ja, jeg synes jeg også. Tak for det. Ja. Det er en god plan. Ja. Men ved min mor i morgen tidlig, at jeg forvalt mig en favorite foe, en særlig fjende. Fordi det har jeg glemt de sidste 6 måneder. 3 måneder, ja. Ja. Ja, ved du overhovedet, hvad den er lige nu? Er det stadig Giants, måske? Den er nok ikke noget. Jeg fik ikke engang skiftet til Giants, tror jeg. Det kan være, at du skulle skrive det på din hånd. Det har været Beast. Ja. Men hvad? Man så kan ved, hvad det næste tatovering skal være. Jeg tror faktisk, det var Beast på et tidspunkt. Du burde nok skrive det ned. Jamen, jeg har skrevet det ned, men du ved, det er bare så længe siden, jo. Det er en helt anden bog. Din næste tatovering burde være på din hånd, der står favorite foe. Ja, så jeg husker at vælge en. Det er nemlig rigtigt. Ja, hver gang du ser fat i din bue, så kan du se det der på din hånd. Jeg synes, det skal være, det skal faktisk være sådan en, ligesom sådan en, sådan at du ryster til Nix, hvor du har sådan en 8-ball på hånden, og så ryster du, hvad skal min næste få være? Og så vælger den. Random en. Ja, hver gang jeg har valgt noget, så har vi jo mødt noget andet. Ja. Så virkelig har det ikke været skide nyttigt for mig. Så noget med lidt forudseende magi ville være en god idé. Ja, måske du kan spørge den der 8-ball, hvad din næste fjende bliver. Den var faktisk super nyttig. Så nu har jeg jo givet den til Nix, fordi den var bundet til hende. Men kan vi lave noget tilsvarende, vi havde brug for? Kan hul stjernekort? Ej, det må vi lige tænke over. Det tror jeg, man kan hul-tænke. Ja, det var en kan hul-tænke. Ja. Altså, Flint tror på skæbnen, men han er mest ude i at skrive det, der allerede er sket, tror jeg. Ja. Og det, han sådan lige kan komme på. Okay. For resten, Flint, er det muligt for dig at ligesom gøre, som det her græs forsvinder, som vi kommer lidt hurtigt frem? Eller? Nej. Okay. Det er set it and leave it. Men det er jo kun, det er jo kun de første... sådan noget 5 minutters vandring ud af det. Men hvis du kommer hurtigt frem op i trætoppene, så gør du jo bare det. Nej, det er fint, det skal jeg ikke. Jo, det kan jeg gå op med det. Jeg skal også lige fylde sadet, ikke? Hvis jeg kommer lidt tættere ind i skoven, så skal jeg nok gøre det. Så skal jeg holde udkig. Skal jeg gøre det? Ja. Det synes jeg vil være en fin ting. Ja, lad os komme det gør jeg. Så, men hvad gør I? Fortsætter I ind i skoven? Eller? Altså, ja. Før det her, der gik I jo langs floden. Ja, og det var der en mening med, fordi vi skulle ende der på floden. Jeg har... glemt vores plan. Vi fortsætter i retning mod det der. Vi så den der sø ude i horisonten, ikke? Og skal vi i retning af. Ja, vi har fulgt floden mod øst, ikke? Nimue sagde, at det var bedre, at vi fulgte floden. Jamen, det er det også. Det, altså, I fik jo at vide, at det, I leder efter, muligvis er i søen, ikke? Ja. Det var det der var, ja. Det er med Sakin, der bedre kan lide skoven. Jamen, så følger vi floden. Vi følger bare. Nå, okay. Vi løber den vej. Ja, okay. Der er jo skov over det hele, så det er jo ikke... Du skal nok finde noget skov. Ja. Det gør vi bare. Lind spænder de der to sådan, kæmpe tænder på siden af mad. Altså sådan hendes oppakning. De stikker bare langt forbi hendes hoved. Så kan hun også
hvad det hedder, ram-ting med... Ja, så ram-ting med dem også, ja. Ja. Det er bare sat på nu i hendes rag, ikke? Men det er sådan, det er sådan længere, end at det sådan giver rigtig mening på hendes krop, så det sådan stikker frem af. Nice. Ja. Hun er en kampvogn. Ja, hun kunne lige sådan en sådan ja. Hård kampvogn eller sådan noget. Ja. Masakin, mens de går rundt, løber lige ned til Nimue, siger, og for resten der, lige før der uger, der har jeg bare lige hoppet det længste hop, jeg lavede i mit liv overhovedet. Ja. Jeg kunne lige knå den. Du fik den ned ind mig, det er fint, men altså, det var faktisk fedt. Det var faktisk rigtig fedt. Det føles godt. Ja. Det gjorde det faktisk. Det var sejt. Jeg er måske lidt anspændt i min ryg, fordi den kraft, jeg skal hoppe, det skulle jeg kraftede med stræk med næsten dobbelt så langt, som jeg er, men det gik fedt. Masaki føler bare, at man bliver sådan lidt stærkere og stærkere for hver udfordring, vi kommer i. Så det er både stærkere og klogere og bedre, ikke? Ja. Bare rent det, at vi har overlevet alt det her, synes Masaki er faktisk helt vildt. Det er ret vildt. I forhold til det, som altså King kender til fra sin gruppe af monks. Altså, men King er optrænet er kun en mester, som er kommet fra en, hvor der er masser af monks og sådan noget. Men King har aldrig sådan rigtig været en del af et hold, bort fra det teoretiske i det, hvordan man skal håndtere et hold. Ved det der med, at vi har det der at slå hår på dine fjender og redde dine venner, ikke? Mm-hmm. Det er vores Cree, som man siger. Og det er bare fedt at endelig have en gruppe, en så man kan ligesom bruge det praktiske, som man har lært. Fordi man fik også altid at vide, at jeg bliver stærkere igennem forløbet. Jeg er ikke færdig. Det er ligesom, men min træning er aldrig færdig. Jeg bliver ved med at udvikle mig, og det kan jeg bare mærke nu. Det synes jeg er fedt. Det føles som om Masaki gør mig nemmere og nemmere til dit punkt, man endelig har. Kommer til at se sin mester igen, og føler, han har fortjent det. Så er det. Nice. Det er bare vi fedt. Har jo sagt til dig i lang tid, at vi synes, du er virkelig awesome. Mm. Så hvis din mester ikke synes det, så synes jeg mere, at det er ham, der er noget galt med. Ja, men de kræver perfektion. Sådan er det. Så, ja. Prøv at se. Det er allerede lang tid siden, jeg siger dig, så det kan være, at jeg gør det værre, det er. Det kan være. Men måske er der ikke så længe til, at vi møder ham. Vi er i hvert fald i kommet tættere på end nogensinde før, kan man sige. Mm-hmm. Så. Ej, vi er faktisk et rigtig godt team. Mm. Ja, og vi har mødt mange fantastiske mestre. Altså, folk, vi har haft med i gruppen, som har fundet væk, de tager lige maske ned og kigger ned i masken, og kan se nogle i nærheden, der er de selvfølgelig ikke, men... Ja. Jeg kan vide, hvad Rorax havde sagt til alt det her. Præcis. Han har sagt, ah, det er min familie, hvad laver I? Det er min storebror. Ja, men jeg tror, han vil nok også have sagt, at ja, hvis ikke de kan finde ud af at slås, så er det selv udenom det. Ja, det er rigtigt. Ja, det er nok. Ja. Ikke fordi det ikke kunne finde ud af at slås, vi var bare bedre. Ja. Tænk, hvor stærke vi ville være, hvis vi alle sammen var sammen. Ah, ja. Det bliver vildt. Ja, det ville det. Ikke fordi jeg ved ikke, hvad vi skulle gøre med sådan en force. Ligesom nu vandrer vi bare for en eller anden stjeneste. Redde verden. Ja, redde verden. Der er bare så mange ting derude, hvor det ville tage et livstid. Ja, men jeg har ikke andet at lave. Altså, den her verden skal være sikker, så Nick kan leve i den. Uden at komme til skade. Mere end højst nødvendigt. Så, en stor bad guy ad gangen. Ja, ja. Præcis. Jeg har ikke travlt nu. Men mindre hun får børn, fordi så kan det godt være, at jeg tænker mig at styre tilbage, fordi så skal jeg være bedstemor. Det bliver... Nej, det skal jeg ikke. Nej, det tror jeg ikke. Nej, det bliver ikke. Jeg tror, jeg venter. Jeg tror ikke, det er noget, du kommer til at bestemme overhovedet, nemlig ikke for at være negativ, men det ligger ikke nej, jeg kan selv bestemme, om jeg skal være der og skifte blære, fordi lige den fase, tror jeg nu nok, jeg er okay tilfreds jo, med jo. At gå glip af. Ja, selvfølgelig, selvfølgelig. Det har du jo aldrig haft, har du? Mm. Oh.
Det er du slået for, Ville. Jeg har gået glip af det hele. Ja. Nebe, hvor er vi i forhold til den afstand, vi skal? Vi går bare. Vi går, ja, går. Gud var i går, mens I snakker, ikke? Ja, ja, det går. Ja, ja, helt sikkert. Men I holder selvfølgelig ikke udkig eller noget. Nej, nej, vi snakker. Og Flint fløjter. Altså, Flint fløjter altid. Men altså, man kan sige, eftersom I følger floden, så det er jo ikke, fordi der skal ikke rigtig findes vej eller noget. I følger bare floden. Så, så det er ikke, fordi det kræver noget som i sig selv. Men ellers, ja, I går derud af. Det bliver også stille og roligt senere på dagen. Julemanden. Er der nogen, der vil, sådan, vil holde udkig efter far? Ja, men så kan I hoppe op på et tidspunkt op på et træ lige og kigge, lave en status, hvad jeg kan se. Ja, det gør jeg også. Jeg skal lige holde lidt øje med, at vi ikke bare tramper ind i noget. Ja. Vi ikke så tramper ind i. Så altså, så maskinen vil bare hoppe op og se, hvor jeg er henne, eller hvad? Ja, alt hvad jeg kan se fra højden af. Ja, men du kravler op, rull lidt perception. Vi gør hun fremad, ikke? Ja, 23. Ja. Jeg kan godt se for dig. Altså, du kigger rundt. Du kan godt se, at den der sø er kommet tættere på. Men der er stadig et stykke vej endnu, ikke? Og du kan også se, at det må være en virkelig, virkelig stor sø. For den er, altså, du kan stadig ikke se enden på den. Du kan bare se det her store stykke vand, der umiddelbart må være en sø, ikke? Og så længere, at du længere, lidt længere mod nord kan se noget andet vand, der mere ligner hav, ikke? Men du vil nok vurdere, at altså, der vil nok gå i hvert fald en dags tid, før I når søen stadigvæk, ikke? Ellers, ja, du kigger der, ellers kan du ikke se så meget andet, hvad der er forventet i en jungle. Der flyver nogle fugle rundt i forskellige størrelser. Du synes måske, du kan se et godt stykke væk. Faktisk sådan lidt syd for søen flyver der noget rundt, der er noget, altså enten er det en meget stor fugl, eller også er det noget andet. Så det er sådan rent altså perspektivmæssigt, der virker den lidt for stor til bare at være en almindelig fugl. Og den ser måske sådan lidt mere, hovedet ser lidt mere sådan langt ud, end en normal fugl, ikke? Okay. Men altså ikke, altså den er ret langt væk, ikke? Så det er kun fordi du ruller så godt, du overhovedet kan se den så tydeligt. Ja. Så det er ikke noget, der lader til at være en trussel. Okay. Men så kan jeg i hvert fald ned og lige sige det, og prøve at gætte afstanden, hvor det er henne og sådan noget, så jeg kan heads up på det. Men som sagt, ret langt væk, ikke bare noget til bekymring. Nej. Det du også så, mens du var deroppe, der kunne du godt se, der var sådan lidt længere henne, altså ikke så langt væk, måske 300 fod, kan du se en masse, der er noget, ligner, der er noget bevægelse sådan i trætoppen. Du kan ikke se, hvad det er, fordi det er umiddelbart under bladene. Men du kan se bare, at der er nogle træer, der sådan bevæger sig lidt. Sådan, som om der er noget, der bevæger sig dernede, ikke? Okay. Det påpeger maskinen også til sine venner. Så det er jo ting, der kommer os i møde. 300 fod, siger du. Så Flint, kan du holde fløjtepause? Ja. Ja, jeg tror måske, der. Ja. Åh nej, han eksploderer ham lidt. og så lad os snige os lidt frem og se, hvad der er for noget. Ja, så I vil snige. Så skal jeg have en runde stealth checks. Please. Ja, så lad gå, så lad gå. I hvert fald for at tage group checks. Men fin holder vejret hele vejen igennem der. Ja. Mad hun. Mad er ikke så stille. Mad bliver ved med at, sådan, at gå ind i træer med de der nye tænder der. Hun kan ikke rigtig finde ud af sin drejeradius endnu. Og det er sådan, og hun sådan, så rammer hun lidt, og så er hun sådan, hun er sådan, hun bliver vred på træerne, og vred på græsset. Kom lige til at stikke lidt til Nimo, så hun sådan, Ja, lige præcis. Altså, jeg har fået Flint sang på hjernen, så nu har han ikke fløjter den, så er jeg sådan lidt. Ja. Men I sniger jer fremad. Og den kommer frem. I kan ikke umiddelbart se noget sådan i, hvad det hedder. Heller ikke op. Rulle perception. Okay.
13. Altså, jeg går ud fra, at Masakin også kan høre det folk i gruppen, der larmer. Ja. Så Det kan du i hvert Masakin vil fald. lige dreje sig rundt, og måske lige til... Stop, stop. Og så kommer Masakin, så lad Masakin lige... Jeg går lige. Så kommer Masakin selv lidt længere op for at kigge. Svarer okay. Så vil du også kigge, eller hvad? Ja. Okay, så roligt perception. Here we go. Okay, så du kigger, du kan sgu ikke se noget, det virker helt stille. Nimue prøver også sådan at skule, og du synes lige hurtigt, du ser, måske lige ser nogle øjne, sådan, bare lige få refleksioner af nogle øjne, op, og sådan op i trækronerne, men du kan ikke rigtig, du når ikke at se helt tydeligt, hvad det er. Altså, der er noget, men jeg kan ikke se, hvad det er. Skal vi ikke bare gå forsigtigt fremad? Jeg så, hvor der var henne, og så vendte jeg mig rundt for folk til at tisse stille, og nu er jeg mistet dem væk. Sorry. Nej, det er ikke sådan, men det var uheldigt. Ja. Så vil I snige videre? Ja, det må vi hellere. Ja. Men er vi enige, vi prøver sikkert at snige os ind imod det, skal vi? Ja, hvis vi fortsætter med at følge floden, ikke? Ja. Altså, hvis I fortsætter i samme retning, så vil I komme direkte igennem det område, maskinen så lige til at starte med, fordi det var lige ved siden af floden. Bare så maskinen ops for det. Mm-hmm. Så jeg kommer dertil alligevel, lige meget. Jeg tror, det er farligt. Jeg tror, det er noget, vi skal gå en bue udenom, fordi så kan vi jo godt forlade floden. Jeg tror ikke, det er mere farligt end en drage. Jeg må ikke søge, men I må gerne snakke. Ja, lige præcis. I er ikke særlig stealthy. Nu har vi bare lige tabt det hele. Ja. Det kan også, måske er det okay, at du fløjter, Flint, fordi det er sådan drogeligende. Og så bliver vi ikke opfattet som fjender, der kommer ind i territoriet. Ellers kan jeg. Prøv lige at høre, så har han også. Så laver han lige sådan noget bevægelse foran munden, sådan. Og du hører en fløjte, vil du høre en fløjte 30 fod væk, da jeg kaster hvad sådan noget minor illusion. Så jeg sådan kaster min stemme. Ja. Så du fløjter lidt længere frem. Jeg fløjter i en umiddelbar nærhed, men ikke sådan, ja, som kaster min stemme. Kig op i træ. Et performance, Flynn? Det vil jeg meget gerne. Hvis du gør det sådan foran, og så kan vi lokke det frem. Helt sikkert på listen over ting, jeg meget gerne vil gøre. Ja. Det, sådan. Wow. Det er det mest rigtige fløjt nogensinde. Det lyder fuldstændig som om, der står en person der. Præcis. Og I lægger mærke til, at der lige, at det han gør det, så er der noget bevægelse i trækroner, der sådan ligesom, det er som om, det bevæger sig sådan lidt rundt. I kan stadig ikke se, de rullede så dårligt på perceptionen før, hvad det er, men der er noget bevægelse i trækroner, og så sådan, som om det lige nærmer sig det område, hvor det bliver fløjtet, ja, og så bliver der ligesom stille igen. Jeg laver, altså, at fløjten er der stadigvæk, jeg mener, der bliver stille i trækroner, ja, ikke? Præcis, ja. Altså, måske en tager sin maske på. Nemlig gerne sådan, han lægger mærke til bevægelsen, eller egentlig, altså han hører, altså, han ændrer, pointer lyden til måske mere sådan en åh nej, jeg er i far, åh nej, jeg er alene ude i skoven. Ja, men så kan gå op i træ og så klar væk til at angribe noget sygt. Det er helt færdigt, okay. Hvis der skete noget lige nu, jeg er helt forsvarsløs og alene og meget fyldt med mad. Og det er smukt. Ja. Men så Masakin, du kravler simpelthen op i træerne? Og bevæger dig mod området, eller hvad? Hvad siger du? Og du bevæger dig mod området? Altså bare op i den nærmeste træ, hvor vi står. Okay. Ja. Men det er mere, at jeg prøver at finde ud af, i stedet, fordi før var I i gang med at bevæge jer. Er I stoppet op nu? Eller? Ej, lige nu er vi stoppet op og observerer det der. Altså, Steve, ja, flinde gang med fluefisk et eller andet. Ja. Det giver ud for at stå stille for at gøre, ja, det kan ja måske. Okay, jo. Og så Masakine, du kravler bare op i et træ, der hvor I står nu. Ja, og lige holder op. Stadigvæk, så de der... Jeg lægger en kig på min bue, ja, og så står jeg og fniser af flinde. Fordi det er fandme sjovt, det der.
Ja, det er sådan lidt. Men umiddelbart sker der ikke noget, mens I bare står der. Ikke siden I fornemmede, at der var noget bevægelse hen imod området, hvor der blev fløjtet og snakket fra, ikke? Men ellers så... Så vil Flynn gerne ændre sin mind illusion til, at der er the visual af en ung mø. En ung mø. Ja, hvordan de nu ser ud. Fordi jeg kan ændre det til at være, så jeg sådan fløjten bliver sådan til en, og ligesom om, at det så ligesom nærmest op ad græsset, så kommer personen op at stå, ikke? Ja. Det ligner nok lidt mere en nymfe i virkeligheden, men det er bare fordi, det kan ikke lade. Det er sådan, er det, også lidt, det er det, han tænker på. Har hun ikke lidt store bryster, Flynn? Hun er sgu, det ved du da ikke, hun har tøj på, du kan altså ikke se. Jeg ser hendes profil, den er opskøn. Opskøn? Men det du altså, gør, de er i hvert fald fake, fordi jeg har selv lavet dem, ikke? Ja, det er sandt. Ja, og han skruer lidt ned på størrelsen. Og I står stadigvæk, ja. Sidste år, I står simpelthen og snakker om ja. Det her. Ja, Flynn kan ikke finde ud af det her med at gemme sig. Han står men, der mens I står og snakker, så lægger I igen mærke til, at der er noget bevægelse. Der kommer også lige der, da du laver den der illusion, så er der sådan, der sker et eller andet sådan, som om der er noget, der sådan rykker på sig derop. Ja. Ja, så står jeg og snakker, så kan I ligesom se, der begynder sådan, der er nogle grene, der bevæger sig her og der kommer nærmere. Jeg ved ikke, om vi kan kigge efter, hvad det er. Man skal kigge for højt. Rul nogle perception checks. Hvem dem, når du står og lurer. 15. Ja. Maskinen er oppe i træet, så det er jo... Ja, ja. Så altså, Nimo og Flynn, I står kan se de her bevægelser, der kommer, og kigger op imod, og så kan I bare se sådan en masse... Altså, der er mange bevægelser. Virkelig mange bevægelser. Og her kan I lige se sådan noget, der ligner en hånd, der kommer frem, og I kan se øjne, der reflekterer. Sådan. Men det er meget, meget svært at se præcis, fordi det er oppe i trækronerne. Ja. Masakin derimod kan I først og fremmest ikke lige til at starte med ikke se noget, fordi at det er ligesom, der er masse blade og sådan noget i vejen. Men så lige pludselig, så står der bare den her krop foran dig. Lidt mindre end dig selv. Helt sådan sort hår, altså behåret. Det er en rimelig humanoid at se på. Men da du er fra junglen, så ved du, at det der, det er en abe. Det er en abe. Okay. Og den stopper op og kigger på dig. Og så sådan nærmest af refleks griber den en gren og kaster efter dig. Jeg prøver at gribe den. Ja, men nu skal den lige se, om den overhovedet rammer først. Nej, 12 for at ramme rammer ikke. Sådan flyver forbi, og den vender sig om og begynder at bevæge sig den anden vej. Jeg ved ikke, om du vil gøre noget. Jamen, så kan I råbe bare, det er aber. Nej, jeg kan ikke noget mere. Okay. It's monkeys. Men det vil, de må vel gerne være der. De har ikke gjort noget, og vi skulle ikke tage til deres landsby og brænde den ned. Nej, lige præcis. Fint, men lad os komme videre så. Så kan I råbe ned. Jeg tror ikke, de har babyer at dræbe, hvis det er nu. Vi skal ikke... Nej. lad os fortsætte. De hoppede ikke på ungmøn, så jeg tror, at de er fredelige nok. Altså. Jamen ikke det. Altså, vi skal bare lade være med, at... De forsvarer sig selv, hvis de føler sig truet. Sådan er det. Ja. Ja. Så altså, hvis vi kommer ind i deres territorie, skal vi måske være lidt forsigtige, fordi de kan godt være så meget territoriebeskyttet. Og det er okay. Hvor er vi det nu? Flint kigger, om han har trådt noget affald. Rullet lidt på sigt. Survival check, det må være så. Survival check, rullet survival check. Fordi det kan han ikke, den ikke... Nej, præcis. Han har ikke trådt det lort. Altså, det vil sige, det er faktisk svært for Flint rigtig at finde ud af, fordi det er efterhånden ret lang tid siden, I har fået et blad bad, ikke? Og I har kæmpet mod dinosaurer og kravlet rundt ind i, maskinerne kravlet rundt ind i maven på en, og så der generelt er bare sådan en aroma omkring jer lige nu. Ja. Så hvem ved, I kunne godt have trådt din lort. Kunne godt være ged, ikke? Men det kunne også være bare være med. Det kunne også bare være os. Altså, Kina kunne jo ren foran, hvor den lige slikker sig selv, men resten bagom, det var måske. Ja, ryggen er bare... Altså, jeg tænker, når vi lugter så meget af blod og alt muligt, så kan de måske godt opføre og som være lidt skræmmende. Lad os bare komme videre, de her æber har ikke gjort noget. Nej. Jeg synes også, vi skal komme videre. Vi skal ikke gå ind i deres område, tænker jeg.
Hvis de har området ned til floden, så skal vi måske gå udenom. Det giver ikke mening. Lad os bare gå. De bliver været så meget rundt. Okay, Martin, jeg vil gerne lige kaste Speak with Animals. Okay. Og så råbe. Vi går lige forbi her. Vi vil ikke noget ondt. Vi går her stille og roligt. Og tager ikke noget, som er jeres. Bare, hej. Super fint at møde jer. Så hører du ellers op på sådan, gå din vej. Gå din vej. Og du kan høre måske 30-40 stemmer eller sådan noget. Gå din vej. Ja, lad os skynde os forbi. Ja, vi går forbi. Ja, de vil gerne have, at vi går vores vej. Så lad os gå vores vej. Ja, vi går nu. Vi går lige forbi her, så er vi væk. Men så kan I bare høre det der æbelyd, der kommer ud af din mund. Og tænker, ja, det der, det vender jeg mig aldrig til. Det er vildt. Ja. Nå, men ja, lad os gå væk. Og det er sådan, ligesom, I kan mærke, I går, og I kan ligesom mærke, altså I kan faktisk fornemme, hvor mange øjne, der er på jer lige nu. Og I har ikke rigtig noget tal på, fordi I kunne ikke se dem ordentligt før, men det føles som om, I er sådan... En stor flok. Selvom det bare aber, så er det sådan, nærmest lidt utrygt, ikke? Fordi der bare er så meget, altså... Ja. Og man kan lige, I kan lige, når I lige kigger op, okay, her og der, så I kan godt se nogle ansigter, ikke? Hvis ikke helt er lidt bekendt med skoven, siger så til den, altså faktisk, hvis de ikke er bange for noget her område, så behøver vi heller ikke være det. Det skal vi lige tjekke på. Fordi hvis der er frygt, så løber de. Så, ja, ja, det er godt. De er ikke bange for os. Så, nej, så længe de ikke gør noget, så... Ja, cool. Så vi ser. Men så lad os rykke ud af deres område, men ikke for langt væk fra det. Ja. Det er i hvert fald et... Altså, vi skal jo i retning af søen, så det er ret ligegyldigt med, hvad de her aber synes, vi skal den vej. Ja, det skal vi. Vi skal bare lige holde øje med, at det ikke lige pludselig bliver til bavianer og sådan noget, fordi de kan være lidt behisse. Bavianer? Er det en anden? Er det ikke aber, eller hvad? Jo, en slags aber. Okay. Men det er lidt sådan søde aber, eller ikke særlig gæstfri, men det kan man så godt forstå. Ja, de er farlige. De er farlige. Men I fortsætter med at gå, og I er måske noget 20 fod væk, så mærker Nimue noget varmt og vådt ramme hende i nakken. Nej. Og så hører I, og sådan, I hører en masse sådan, ballade op i trækroner, og de bevæger sig væk fra jer. Nice. Og ja, selvfølgelig, de er meget spøjsomme. Det kan de godt. Og ja, Nimue er blevet ramt af en lort. Nice. Jeg bliver så træt. Lidt overvejer, om han skal kaste ud vindbruget og rive den ned ad træet. Nej, lad os bare. Den går bare. Kom. Jeg tror, det er bedst, man ignorerer dem. Fuck sig. Jeg er sådan en fireball, vi brænder hele skoven ned. Fireball. Og ja, vi skal finde et sted, hvor der er nogle varme kilder eller sådan noget, så jeg kan få nogle bad. Eller også, jamen, det er jo dit arbejde. Ja, det er mit arbejde. Vi følger bare dig og så floden. Men går bare i floden. Jeg har fundet går en flod. I det bedste, du går i floden jo. Ja. Der er flodvand lige der. Frisk, rindende, lækker flodvand. Ja. Men vi skal lige ud af abeområdet først, for ellers så tror jeg, jeg kan starte forfra lige om lidt. Vi er på vej til dig. Yes, men så I fortsætter med at gå? Spooky man. Vi går. Yes, men I fortsætter med at gå, og det begynder sådan at så småt at blive aften og så videre. Det er ikke, altså, eller sent på eftermiddagen i hvert fald, og I tænker, begynder nok at tænke på, at det kunne være tid til at... Altså, jeg tænker, vi sætter farten lidt ned, og ser, om vi kan foragere lidt på vejen. Er der noget spiseligt, eller ting, som man lige kan samle op på vejen? Ja, det nu har vi, ikke? Det er vel... Jo, men jeg tænker, hvis vi skal have andet end kød. Nå ja. Ja, men det må du gerne. Skal du have andet end kød? Hvad skal du have? Sunde ting. 25. Ja. Bananer. Men du begynder sådan at se dig omkring, og du kan faktisk, altså, der er faktisk relativt mange sådan, hvad der ligner frugttræer her. Altså du har nok, jeg ved ikke om du har været i en jungle før. Jeg tror godt jeg kan teorien i virkeligheden. Ja. Så du kan godt se frugt, men jeg vil gerne have at du ruller et nature for at finde ud af hvad, om der er noget der rent faktisk er spiseligt. Okidoki. 11 på nature. Altså der er sådan nogle store orange frugter, som du er ret sikker på, at du har læst om i en bog.
skulle være rigtig lækre. Okay. Altså, de er sådan nærmest lidt, altså ikke ligesom bananer, lidt tykkere, og så lidt kortere, sådan, men har, er sådan lidt elongeret, ikke? Jamen, så sørger jeg for at plukke nogle af dem. Jeg føler lidt på den og tager nogen, som ser modne ud efter min ja. Uprofessionelle bedømmelse. Yes. Ligger nogen tilbage igen. Ja. De mærker her. Plukker, men ja, ja. Nej, så ligger, prøv at lægge den tilbage på grenen, men det kan man ikke. Og så kigger det forvirret, og så ligger den på en hylde og løber sin vej. Og sådan noget. Altså, Masakin kender meget til skove, men Masakin spiser ikke sådan noget, så det kan jeg. Ja, jeg vil gerne have noget frugt eller grønt også. Og når der nu er så meget frugt, så why not? Masakin har nok set sin mester spise noget af det. Er det ting, der ligger med i skoven? Ja. Er der noget der, du kan huske, som din mester har spist, som er godt? Det ved jeg ikke. Er der noget, Masakin kan huske? Prøv at rulle lidt. Så er det jo så et intelligence, hvis det er noget, du skal huske. Let's og det tæller til her. Så du kigger på checks. 12. Det, altså det er lidt svært, altså også noget hus specifikt, og det altså og det er jo også en anden jungle du var i, kan man sige, så det der er godt nok nogle ting der ligner noget der kunne være, men det er som om de stadigvæk er lidt anderledes, så du er ikke sådan 100%. Den der orange frugt hun plukkede er nok den ligner lidt noget han kunne have spist. Jeg tror, at den der, det andet ligner ikke noget, jeg har set for overhovedet. Ikke okay, men så har jeg ramt rigtigt her. Det er fint. Vi må prøve at smage på det, når vi finder en lejr. Jeg er ikke helt sikker, men den ligner den samme farve i hvert fald. Og form. Vi ser på det. Ja. Hvad siger I? Hvor længe har I kræfter til at gå endnu? Ja, det er glimrende. Altså, men vi skal jo på et tidspunkt, skal vi jo sætte os ned. Men vi behøver måske bruge så lang tid på at finde et godt sted at sidde, fordi vi bare kan slå os ned, hvor der er et godt sted at sidde, ikke? Og lave en kuppel. Så. Ja, altså. Jeg tror virkelig, jeg går efter et sted ved floden, hvor det er muligt at bade, eller i hvert fald få vand fra, uden at man bliver spist af ting. Ja. Ja. Og lige en ting i forhold til de der aber, der er, det er selvfølgelig godt at vide, at de ikke noget fare rundt om, når de er der. Men hvis vi skal sove, så er det nok bedre at være lidt længere væk, for de stjæler, og de kaster ting efter en og sådan noget. Så men de kan ikke komme ind, kan ikke komme ind til os. Så. Nej, hvis vi er i har, det er rigtigt, magi. Sorry. Vi har magi. Nå, det er bare super fint. Super fint. Vi har magi. Magic solves everything, actually. Det tyder på det. Yeah. I have the wrong profession. Nå, men, Martin, jeg kigger efter et godt sted. Ja, roligt lidt survival. Yes. Okay. 17. Yes. I går sådan lidt videre. Og du, altså, på det måde kommer I til et sted, hvor det er som om, der ligesom er en lille, en slags, man kan sige, en lagune. Altså, som om, der er ligesom sådan et område, hvor at der er ligesom en uddybning, der så en gang imellem kommer vand ind i det. Men det er sådan ligesom separeret lidt fra floden, ikke? Perfekt. Og der ser vandet egentlig fint. Det er en lille smule mudret vandet, men ellers ser det godt ud. Okay, så skal jeg lige være opmærksom på iler og sådan noget. Men ja, fint. Her er mit forslag. Altså at... Jeg troede, du ville sige noget, men det er selvfølgelig, du peger selvfølgelig det her. Ja, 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 det er området. Jeg vil gerne bade. Jeg vil gerne have vasket noget tøj. Masser kine. Og gøre et eller andet. Ja, lad os få leje her. Jeg kunne også godt bruge et badeske her. Ja. Ja, men altså, hvis man skal være med grundig i sin vask, så skal jeg lige have lidt tid. Specielt med ryggen og sådan noget. Ja, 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 det kan vi godt hjælpe med. Men altså, hvis du skal vaske tøj, gider du måske vaske tøj også? Skal jeg nok vaske mig selv? Hvad? Så hvis jeg vasker dit tøj, så slipper jeg for at vaske dig? Hvad? Ja... Du gav mig en brosje tidligere, og jeg vil gerne vaske tøj, Masakin. Tak. Tak for det. Masakin tager bare alt af, og står der og spinder nøj til alt af. Værsgo. Ja, men jeg er same her. Ja. Der skal lige siges, at selvom at Nimue godt kan vaske tøj, så er hun ikke særlig god til at vaske tøj. Det er ikke noget. Det er noget, hun plejer folk til.
Den laver Men lidt altså, dancing hvor der er en lights. vilje, er der en vej, ikke? Og man tænker også, ja, Lidt let præcis. små sådan lys lige ind over vandoverfladen, ikke? Sådan virkelig wellness Sådan spa lidt spa-agtigt. stemning, ikke? Ej, ja, Sådan en hyggeligt dæmpet også. belysning lige over vandet, ikke? Sådan, Ja. rundt i en lille halvcirkel, ikke? Sådan, Nej. spiller Masakin. lidt musik, sådan lidt lavt, sådan lidt jazz, måske lidt house, Perfekt. funky house, måske lidt Masakin går så lidt Super nice. rundt, sådan lidt rundt på lejren, ligesom Katta lige prøver at finde sit perfekte sted, og så lige sin cirkel rundt, og så finder det, ligger sig rundt, og her er det. Og så Ja. begynder at gå hele vejen igennem. Han skal være grundig, han skal have sin tid, det er hyggetid det her. Nu skal friske sig selv. Ja, ja. Og, altså, og vandet er jo rigtig, faktisk rigtig lækker, fordi det er sådan lige lidt, altså, altså hvor flodvandet bevæger sig, sådan, så det er lidt mere stillestående, så det er sådan blevet godt opvarmet. Så det er sådan en god, faktisk meget sådan en god spa-temperatur, ikke? Men altså, klog og skade, prøver jeg at være super opmærksom på, at der ikke er ting, der pludselig latcher on, eller dykker ned, eller Okay, så dukker op, fordi der rul lidt sker altid et perception. eller andet. Erfaring for en til at tænke. Ja, men jeg tænker, jeg kan ikke gå i bad, uden der sker mærkelige ting. 25, ha! Yes. Du er bare Så du er opmærksom. total, du prøver at nyde det, men er samtidig total on edge. Bare sidder. Ja. Hele Ja. tiden. Det lader ikke til, at der er noget i vandet, der generer dig, umiddelbart. Men så du sidder sådan, hvad det hedder, og holder øje, så ser du sådan, for lige ud af øjenkrogen, ser du noget, der kommer flyvende sådan hen over floden. Ikke noget særligt stort. Det er sådan en lille... og først er, skal du lige sådan... hvad er det? Fordi det ligner en slange, men den flyver. Så det er sådan ligesom en... altså, en lille worm, og med vinger. Men bare meget... Altså, så stor. En luftslange, En ikke en luftslange. vandslange. Ikke en vandslange, en luftslange. Der sådan basker hen over... hen over floden. Ikke i retning mod, jeg sådan er sådan lidt på Lena tværs. Masakine, har I set sådan en der før? Hej, slange! Masakine vil ikke forstyrres. Hej! Hvornår var hej, slange? Masakine er fuldt koncentreret om sin vask, svær engang. Han er helt væk i dybden med det der. Og den lader heller ikke til at tage sig af jer, umiddelbart. Så tager Flynn også et bad. Så Ja, han over og holder sig vand. ja. Og vasket det godt i grund af det der tøj Jeg der ved også, at igen. man har siddet her længe nok, og der ikke er sket noget, så tænker jeg bare, at man begynder at læne sig tilbage. Tøjet Flynn er ligesom lagt ventede. op til tørre nu, og bare sidder der. Flynn har faktisk stadigvæk sæbe i sit kit, så han tror, at han faktisk lige vil Må jeg låne noget låne lidt. sæbe? For det er så få bade, vi har taget. Jeg tror ikke, den er blevet tør, den der klods der. Nej. Ja, du får lov Er den at... overhovedet været brugt før? Ja, jeg har brugt den et par gange, men det Ah. er længe imellem. Ah, ja, ej, det er godt. Bare lige lidt. Skumme, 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 Ja, skumme. så godt da. Når maskinen er ved at være færdig, så kan jeg ikke bare høre, at der kommer sådan en lyd fra den afstand, hvor han er. Ja, Ikke nok. yeah. Hairball. Oh, God. Og så ligesom. Den skruer lige op for jazz, skruer lige op for den der Ja, lounge-musik der. For man kan overdøve masakinen. Da du kunne synge lidt. Nej, jeg synes, Ah, nu skal jeg bare lige nyde det her, når han bevæger ja. sig tilbage. Ja. Har du kastet hytten endnu? Der har du ikke gjort. Bare Nej, glemt. nej, det er ikke nogen hytte endnu. Nej, det er ikke så. Nej. Good to know, Altså, good to we know. are in the wide Ja. open. Nej, vi er i spis bag. Det man skal nok sørge for, at du har chance for at lave noget indgreb, hvis du vil det. Det er ikke noget der. Det er bare med den. Så det Ligger mig der nu de sidste strand. Ja. Yeah, this is nice. Det er lækkert. Ja, Ja, på et eller men andet ellers... tidspunkt færdig med badet, ikke? Og så... Finder noget tørt tøj at tage på. Yep. Prøv at se, om jeg kan finde ud af, hvordan man spiser den der orange frugt. Om den skal skrælles, eller man kan spise den, som den er, eller... Det bliver noget med at skære lidt i den, tror jeg. Ja, altså skallen er sådan rimelig hård, lader det til. Okay. Så, Den spiser gerne skallen, så, ja. så, altså, du tænker, at du nok måske skal have, altså ikke kan spise kød og ikke skallen, ikke? Men så giv råber, du skal knække den i to. Knæk den. Flæk den. Det. Okay, perfekt, siger du.
Ja, nogen der har, ja, jeg kan vel gøre noget med min dagger. Altså, Det det kunne godt tænker blive at jeg. spise en mango. Ja. Det tror jeg ikke, vi behøver at slå. Ja. Flynn hænger sit, sådan sit kamp, det er jo fra rejse, han sætter mig på op. Han har også et pænt tøj herfra, han er på, han er sådan på pæne steder, sætter det på, nu begynder at kaste Matakine, hvad er dit passive perception? Det er 16. Okay. Nej, sorry. Jo. Det er det. Det er mest, du ligesom ligger og slikker dig og er sådan meget optaget af det, så hører du lige pludselig en gren knække bag dig. Hvad? Og du ser en kæmpe, kæmpe stor slange på vej hen imod dig. Oh, man skal give en backflipper. Væk fra Ja. far! Og i det, du gør det, så begynder den simpelthen at skitter væk fra dig. Nå, okay. Den ligner en, der havde håbet på at overraske Nice. Så er det det. Oh, sorry, nej. Nej, du landede på fødderne. Ja, pas lige på. Der er far. Der er en slange i hvert fald. Så det bare lige pas på, at vi er. Ja, vi Ligesom den er. der flyvende en. Den Nej. her, den var meget stor. Meget, Det meget her. større. Ja, det var en kæmpe, kæmpe slange der. Men Den jeg tror, skrøller jeg ved forbi ikke, det om den blev på. forskrækket, da jeg hoppede væk, eller håbede på, at fik mig et hug, men den frygtede i hvert fald. Måske skal du lave det der. Ja, jeg er i gang, stille og roligt, men sikkert. Ah. Ja, Masakine stiller sig over til Flint og ligesom holder vagt, Står hvis der klar. kommer noget. Ja. Yes. Men Og mens Masakine gør det, så er han bare helt guldren. ja, virkelig. Spotless. Spotless. Men der går de der 10 minutter eller noget, og Ja, 11, så ja. 11 minutter, så er der en Nå, hytte. hvor er Vi kan vi? vente Tænd til at sove med for sammen. musikken igen. Nå, okay. Jamen, jeg havde lige skiftet musikken til sådan lidt mere sådan dum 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 sådan Hvis jeg står der. noget Jaws eller sådan noget, eller noget Jackie Chan eller andet, noget. Everybody been come for fighting. Ja. Og så bagefter, så er det tilbage til lounge, men inde i Ja, hytten. præcis. Lavt Fedt. lys, ja. Og så ligger Spencer til at sove. Han skal bruge 8 timer, så det Ja, han går. så skal jeg ud også, hvad skete? Ja. Det var lige, hvad vi trængte, det her folk. Hvem Hvor holder har Nimue, vagt? mens jeg lavede kuplen egentlig? Hvad? Hvor var Nimue, mens jeg lavede kuplen egentlig? Indeni, håber jeg. Ja, Ja, udenfor. det er Lidt sådan, efter Flynn bæren, ligger så. sig til at sove, Ja. og så kommer det, ah, men jeg tror, jeg skal i seng i virkeligheden. Vi glemte noget. Fuck, jeg kan ikke komme ind. Dræk, fuck, hører det ikke. Nej, Altså, der var høj musik inde i kuplen. Jeg kan slet ikke høre ja, noget. lige præcis. Vi Ja. sidder bare der bonder og snakker. Ja, lige præcis. Hvor vi har flået fra hinanden ude foran. Ja, uffe. Nice. Nu bliver det næsten sjovere Ja. I lægger til at før. Ja, sove alle sammen, eller er der nogen, der vil holde vagt, eller er det ligegyldigt? hvis jeg kender træt, han havde godt så. Ja. Nej, vi smutter så at Flint sover bare til næste morgen. Og hvis der mindre, der sker et eller andet, så sker der et eller andet. Hvis Kina lægger sig og sover sammen med Finn også der, men lige sådan ind og væk, så tager lige fat i Finn. Man behøver ikke holde os vagt, når du har den her mexicanske ting, hva'? Altså, teoretisk set er der jo ting, der kan komme igennem eller rundt om, eller men altså, som udgangspunkt, så er vi burde være sikre. Ja. Ja, men det var, ja. Hvis verden vil det, så skal det nok finde vej. Men som udgangspunkt, så er vi sådan rimelig sikre. Yes, men ellers så går der, tiden går, og der er åbenbart, sker der ikke noget i løbet af natten. I får en god nats søvn, Nice. og I vågner op til en ny dag i junglen. Nice. Og så Og vandrer vi. boblen siger, og med det samme sidder der en milliard myg på jer, der bare sidder og venter ude Nice. på kuplen. Kan man se ind igennem, nemlig, så det bare står og går rundt og kigger? Nej, man kan ikke se ind igennem. Ah, okay. Nej.
Men man kan se ud, og det er sådan, sådan Han er Flynn jo så vågner, når overhovedet man... stået op. Han er lidt dunkelt. Ja, præcis, Flynn vågner, fordi han behøver kun 6 timer, så han vågner op og kigger sådan... Jeg synes, man burde kunne kigge både... Man burde kunne kigge ud. Hvorfor kan man... Det ved jeg ikke. Måske magien i stykker, og så popper den, og så er det bare sådan... Det er fedt, hvis der, hvis du bare ligger i midten i en stor camp, der kommer og løber natten, og bare ser sig lige det. Ja, bare rundt om. Ja. Ja. Der er en ny dinosaur, der satte sig oven på kuglen. Ja. Og en stor sten. Det er da en fin lille sæde, det der. Mm-hmm. Der var en balle på hver side. Sådan, yeah, no! Yes. Men, hvordan var det, mit tøj? Har du fået vasket det? Eller? Hvad siger du? Jeg har gjort mit bedste. Ja, det er hængt til tørre. Jeg håber også, at mit er tørt. Jeg går lige til at kigge på det i hvert fald. Altså det er sådan, ikke, det er ikke, altså, på en måde er det tørt, men samtidig har det også hængt i en meget fugtig jungle. Så det er sådan en lille smule klamt. Altså sådan let fugtigt. Det er sådan som om ting kan ikke sådan 100% tørre her. Nej. Det er simpelthen, der er for meget fugtighed. Og det er heller ikke helt rigtigt. Det er det heller ikke. Okay. Jeg tager lige bukserne på. Flynn overvejer kraftigt, at man skal kaste Windwall bare til at tørre sit tøj. Tror jeg, det bliver i virkeligheden, ikke? Kaster tørretumler. Ja, kaster tørretumler. Ja. Er det sådan rigtig fugtigt, eller er det så vådt som resten af omgivelsen? Altså, det er sådan, vi er jo alle sammen en lille smule våde af en jungle. Ja, det er jo bare generelt. Altså, selv hvis du tørrer dit tøj, så har du fornemmelsen, at der vil gå lige præcis en halv time, så det er fugtigt igen, ikke? Det gør han ikke, så gør han ikke. Men accepterer det hele, at det er fugtigt. Ja. Jamen, lad os komme afsted og finde, prøve at finde ud af, hvilken vej floden vi var i gang med. Det var den vej, ikke? Den vej, jo. Korrekt. Ja, lige passe på, ikke godt. Den forkerte vej er floden, ja. Ja, vi skal ikke tilbage højre hånd. Så, ja. Ja, men I fortsætter det ud af. Bare ja. Er der noget, I vil gøre, mens I går, eller? Den vil fløjte. Den vil fløjte. Lad os ikke en ting op. Så kunne du lære mig lidt mere orkish. Altså, det gik forholdsvis fint sidste gang, jeg læste. Ikke helt, men jeg skal lidt mere. Jeg skal lidt mere. Jeg skal lige. Ja, så lad os øve det, som du allerede kan, og så lige hække nogle ting på. Ja. Ja. Og vi skal nok stadigvæk holde en lille smule øje også. Ja. Har så du, hvis jeg nu giver dig nogle opgaver, og så går vi, og så holder jeg øje, og så løser du opgaven, og så holder du øje lidt, og så finder jeg på en ny opgave. Aktivt. Mm-hmm. Så vi skifter lidt. Jeg kan også prøve at læse, måske. Det lærer mig ikke så meget. Hvis du har et eller andet læsestof på, hvor du skal prøve at læse. Eller du skriver et eller andet ned, så kan jeg læse det, eller prøve at læse det. Ja, det bliver svært at gå og skrive og læse samtidig. Nej, fordi jeg kigger, og så skriver du, og så, når, og så kigger du, og så læser jeg. Ja. Problemet er bare, jeg ved ikke, om jeg gør det rigtigt, hvis du ikke kan høre nemmere. Vi finder ud af det. Vi finder ud af en løsning. Ja. Det ender nok med, at vi ikke er super opmærksomme. Fordi vi bliver grebet lidt af det der sprogkursus. Flynn prøver at holde animals, Speak with Animals oppe. De andre gange har han bare sunget Counter Charm. Han prøver bare at holde Speak with Animals op. Så det han går nødder, det er det. Ja. Ikke ved forresten en long rest der, ikke også? Ja, ja. Da, Skal jeg lige få... Nap i nap. Ja. Ja. Men ellers så går det sådan rimelig fredeligt. Er nogen, der vil holde udkig? Vandre mod målet, ikke? I vandrer bare. Ja. Så vi vil gerne, men jeg tror, vi snakker orkisk. Ja. Så med et halvt øre. Disadvantage, men disadvantage, tænker jeg. Ja, det bliver det nok. Så er det ikke sådan? Perception med disadvantage. Ja, tak. Det er sgu meget godt til, ikke? Det er okay. Nej, det var ja, ja, den der var... Okay. 17. En 17'er? Ja. Ja. Men altså, i går går der ud af... 19. Og du kan ligesom... I går snakker, men alligevel...
Altså, det ligger så meget på ryggraden efterhånden, det der med at være opmærksom på fjender. Så I lægger lige nu et mærke til, at der I ser sådan, eller I kan ligesom bare nærmest fornemme, at der er et eller andet, der flyver sådan oppe over floden, sådan lidt bagved jer. Og I kigger sådan op og kan ligesom se den her skygge af noget, der ligner. Masakin kan godt genkende, det ligner lidt samme form, som han så i går. Men altså lige umiddelbart lader til, at den bare hænger der, og sådan, bare sådan, den er ikke på vej mod jer eller noget, men sådan lige sådan svæver, og sådan måske lige cirkler lidt. Og, ved jeg det, hvad det hedder ved navn? Rulle lidt. Nature, history, noget af den stil. Ja. Til history? Ja, noget, en history eller nature, ikke? Ja, der er history. Nice history. Altså, du har hørt om sådan en før, læst om, at det hedder en pterodon. Men du har bare hørt det som om, at de var mindre. Du synes, den er så godt nok stor ud, den her. I forhold til, hvad du sådan, ligesom har hørt historien om. Men så kan jeg fortælle jer det til Nimue, fordi vi snakker lidt om, at hun kunne lære dyren der i skoven, og sådan noget forhold til. Så nævner det også, men den er godt nok stor. Jeg glemte favorit på igen. For fuck's sake. Ja, seriøst, jeg skal have tatoveret det på hånden. Foe. Ja. Men hvis det er beast, så tænker jeg, måske. Vi er i en skov, så beast vil lære et godt valg, i hvert fald. Godt bud, ja. Ja, men jeg tror rigtig gerne, jeg ved ikke, om man kan vælge reptiler i alle dens størrelse og... Nej, jeg tror bare, det hedder den, beast, ikke? Det tror jeg. Ja, bare beast. Jamen, så er det beast. Så mens jeg forklarer det, har det siger, været oh, hold that thought, og så ja. Laver du den. Ja, men det har været beast længe. Så nu hvis vi siger det i dag. Jeg noterer. Men hvad vil... Det er et monstrosity. Fortsætter I bare med at gå, eller... Nævner han for os andre, der er den her sidste ting? Ja. Jamen altså, både, altså Nimo har også set den i hvert fald, ja. Ikke? Og så tror jeg, at maskinen fortæller om den. Okay, hvad spiser sådan en? Det, altså med det rul, der ved du, at den spiser kød. Den vil gerne prøve at kigge den spiser også, hvis den kan, altså det er kød. Altså, det... Men igen, så dem du har hørt om, altså de spiser jo smådyr og sådan noget. Altså, de er normalt ikke meget større end et menneske. Nå, men den er meget stor. Jeg tror, de spiste fisk. Du vil gerne på at holde øje med den, så ligesom for at få et godt billede af den. Så vil jeg gerne råbe op til den og sige, hey, hvorfor følger du efter os? Din klamme stalker-type. Så kan jeg ikke forstå, hvad han siger, for jeg snakker altså ikke til. Jeg snakker pterodonical. Flip, hvad laver du? Du råber simpelthen af efter den. Og så, altså, ja, hvad, jeg skal lige se. Det er ikke om det er intimidation, eller hvad det er. Altså, nej, det er jo, jeg skal lige finde ud af, hvad jeg tror egentlig, jeg prøver ligesom at sige, hey, hvad fanden laver du din klamme, hvorfor følger du efter os, mand, hvor du ulægger? Svar det tilbage, rude. Ja. Lav en fornærmelse-check. Ja, fornærmelse. Jeg vil gerne prøve at få gode øjne på den, for at se den, fordi jeg tror ikke, jeg har set den som sådan før. Nej, jeg tror, du har nok ikke set sådan en før. Nej. Skal vi se. Okay, det er ikke særlig klog. som terror og som morgen, det lyder for eksempel. Så du råber op efter den, og den... Du kan ligesom se den sådan ligesom... Den er ret lagt væk, men du kan se, den får ligesom fokus på dig. Ja. Og den sådan kigger bare, mad? Hey, mad. Er vi mad? Hvad spiser du normalt? Mad. I ligner mad. Vi har mad. Den begynder at dykke ned mod dig. Ja. Altså, vi er ikke mad. Vi har mad med os.
Og han Den, hører bare. altså man kan ikke se, at han laver nogle lyde og kigger op, Og det og det her begynder at begynder flyve at ned mod det. Man skal sådan jeg tror, ryste hovedet og noget tage sin forkert. maske på igen. Finder min bog frem. Og så peger jeg. Inde i den busk er der lækker, lækker mad. Den bedste mad. Vi har masser. Okay, rul et persuasion. Eller deception er det virkelig, om det giver vel det samme? Ja, det gør ikke. Det gør ikke nogen forskel. Jeg ruller minimum. Med deception ruller jeg minimum 23. Minimum 3. Ja, det er 13, og jeg kan ikke rulle mindre end 10, så det er minimum 23. Det er så sindssygt. Hold da op. Helt OP. Den, ja. Du råber, og den kigger på dig, og så begynder sådan ligesom at dreje af mod den retning, ja. Du sagde. Ja. Og sådan suser ind igennem træerne, sådan, for at finde den her lækre, lækre mad, du har lovet dem. Ja. Hvad vil I gøre? Det, man, nu er nu, den tættere på, ser den meget, altså snakker vi, nu ser den meget stor. Altså den, det er jo ikke, det er ikke en rock stor, vel, men den er i hvert fald, har den et vingefang på måske, jeg ved ikke, 30 fod eller sådan noget, ikke? Ja, jeg vil gerne prøve at genkende den nok til, at jeg kan kaste polymorph til sådan en. Hvis det ja, men altså, nu har du i hvert fald set den. Men, ja. Kommer du måske til kunne på et tidspunkt? Ja, okay. Nå, men det var sådan, kan jeg lave mig selv om til sådan en? Det kan jeg ikke. Okay. Ikke helt endnu. Ikke helt. Så jeg får en fornemmelse af, at det er meget farligt. Ja, godt nok. Men altså, jeg lægte den bare ind i skoven. Den tror vi med, men den virkede ret dum. Okay, så skal vi... Altså, vi er med. Skal vi slås imod den i selvforsvar, eller skal vi løbe vores vej? Nu går vi bare vores vej, ikke? Du kan ikke løbe fra et væsen, der er så stort der. Det kan man jo teorien godt. Det går bare altså, det gør ikke så hårdt selv. Og man kan gemme sig. Det kan ikke flyve imellem træerne. Nej. Men altså, vi kan bare gå, fordi vi behøver ikke at gøre vores det. Nu går vi bare. Jeg tror ikke, vi kan flyve. Ja, så lad os gå, og så holde virkelig godt øje. Altså, Kina er fint med det, at vi ikke løber og dræber de ting, der kommer mod os, men er vi kommer dertil, at vi begynder at kalde på ting til at komme efter os, så vi kan dræbe det, eller? Nej, det synes jeg er lidt overmodigt. Yes, det var bare, den hang overhovedet på os, og jeg var sådan, hvorfor følger du efter os, ikke? Så sagde den, I mad, og så var det sådan, okay, rude, eller nej, det var ikke. Og så sagde du, okay, pænt. Det har den nok misforstået. Godt være. Det kan godt være, at jeg misforstod det. Mm. Men, ja. Men, den... men nu fløj den derind i hvert fald. Så. Ja. Men må ikke komme ud igen på et tidspunkt? Men så er vi gået, jo. Og i det er Nemo, jeg siger det. Sådan hører, det vil sige. Så hører I et højt skrig, eller brøl, eller man skal kalde det, eller, og Flynn hører, løgner! Men de to andre hører bare et skrig. Ja. Og I kan høre sådan et stykke væk, høre sådan grene, der bliver både, brækket og sådan noget. Jeg synes, vi skal løbe alligevel. Okay, det kan lige både mig og Nibu kigge op begge to derovre. Ja, så I begynder at løbe? Ja. Gør vi, Flint? Løber vi? Hvorfor løber vi? Så løber I eller løber I ikke? Altså, står I og snakker om, om I skal løbe, ja, eller begynder I at løbe? Nej. Jeg begynder at løbe, og da jeg opdager, at de andre ikke løber, så er lige, skulle vi løbe, eller hvad? Skulle vi slås, eller hvad tænker du? Altså, vi er enige om, den er mindre end den, vi allerede lige har smadret op, ikke? Sidste jo, men altså, det er der jo mange ting, der er. Altså, Kate har sagt, at vi skal løbe flere gange. Vi løber aldrig, når Masakin siger det, så... Vi står. Vi kan godt, altså... Skal vi så gøre, som vi plejer, eller skal vi løbe? Nej, jeg løg ikke. Der er rent faktisk noget derinde, så går vi for det. Godt så. Ja, okay. Rulle deception igen med disadvantage. Ja, ja, lige præcis. Ja, der kan selvfølgelig stadig ikke rulle under 23. Det kan ikke så gøre. Jeg kan rulle en 1'er selvfølgelig. Altså, ja. Det tænker jeg vel under andet sted. Ja, det fejler altså, ikke? Ja. Ja, det gør det faktisk ikke. Men ikke, men, ja, det, jeg kan ikke fejle det. Men det kan jo stadig godt ikke, altså det,
Altså, jeg kan ikke bare, det er jo ikke en magi, jo. Altså, nej, det er nej, bare... lige præcis. Men det kan godt være, at jeg vil sige her sådan, Kildrup Jørgensen, nej, men det var ikke så inde i skoven, det var lige her, og altså, peger sådan på den nærliggende bussen, det var lige der, det er nede i busken, du skal ned i busken. Okay. Den, især den kom ud, og den begynder, den cirkler lige en gang, der hvor du, så du har i hvert fald købt jer en ekstra runde eller to, hvis I vil løbe. Vi kan jo ikke løbe fra noget, der kan flyve. Altså, nej, det, så skal I altså løbe ind og gemme jer, ikke? Hvor høj er den oppe i luften? Nu er den 120 vel, feet. Ja, det er den ikke, det er den ikke. Nej. 60 måske. Så kan vi gøre to ting nu. Vi kan gemme os, eller vi kan gøre os klar til kamp. Lind, og til dig. Så, jeg tror ikke, vi kan løbe fra den her. Nej, fordi nej, den jo... den har Og den tror vi med. Ja. Så, så Flynn hvis ikke op. Vi gør noget, så vil den på et eller andet tidspunkt prøve at spise os. Flynn kigger op på den. Og så vil jeg gerne prøve at sige... Den prøvede ikke ned sidste gang, men nej, men ikke. Jeg vil gerne ready at kaste Animal Friendship på den, hvis den kommer tæt på. Sådan slutter sæson 4, afsnit 4. Husk at dele med venner og familie og like og subscribe. Og så ses vi næste gang. Turen går til Ankor med.